Jeg synes, det er fedt ved Nævnenes Hus, at vi har så mange lovområder, at vi arbejder med så bred en vifte af juraen, og at vi arbejder meget juridisk. Det giver et enestående juridisk miljø, som gør, at vi er dygtige til at lære fra os. Det, der også er godt ved den her arbejdsplads, det er, at vi har et godt fælles og fagligt sammenhold, men også et socialt sammenhold, hvor vi laver nogle aktiviteter uden for arbejdstiden. For mig som leder i Nævnenes Hus er det vigtigt, at vi kan tilbyde vores medarbejdere mange udviklingsmuligheder. Og det kan vi, fordi at vi har mange juridiske specialer samlet under et tag her i Nævnenes Hus. Noget af det, jeg sætter meget stor pris på ved at arbejde i Nævnenes Hus, det er, at det er en fleksibel arbejdsplads. Og det betyder for mig, at arbejdsliv og tid med familien og mine fritidsinteresser kan hænge sammen i hverdagen. Det betyder noget for mig, at jeg kender mine medarbejdere godt, fordi det er en af grundstenene til, at man har en god trivsel og at man løser opgaverne på højt niveau. Vi har et rigtig godt arbejdsmiljø, og der er nogle rigtig gode kolleger, så jeg synes bare, det er et fedt sted at arbejde. Personligt for mig er det vigtigt at vide, at mit arbejde og det, jeg kan bidrage med, det også betyder noget for de enkelte borgere derude. Altså, jeg skal være ærlig at sige, at jeg troede, jeg ville komme til at kede mig efter nøjagtigt 3 måneder, da jeg startede op, fordi sagerne ligner hinanden. Men nu har jeg været næsten 7 år, og jeg har ikke kedet mig. Så det er jo sådan set en rigtig god arbejdsplads for mig.